Bench. Løber ind på A-side. Bombe rampe. Hvorfor? Godt nu lidt, chat. Vi har den her. Forhåbentlig. Inside. En B-side. Enemy spotted. Jeg er på vej op mod højre. Det er spot. Jeg har en M4. Hello there. Jamen, no. Jeg kan ikke ramme en skid med, når de har så høje penge, jo. Så. Jamen, det er fucking timing, det her. Hørte du igen på... Nej, men kan vi ikke være fucking stille, når man er fucking død? Jeg kan ikke høre en skid. Der skal en med en clutch her. Helt ærligt, kom nu. Jamen jo, altså inde på sejlet. Ja, men I larmer alt for meget. Jeg kan ikke høre en skid. Jeg er i en red room. Ja, 2 høj. Vi skal ikke købe her, gul. Nå. Gul. You are my goonshine, my only goonshine. You make me good. Jeg er en fucking donut, mand. Nu må jeg være overrotere hele tiden alle sammen, mand. Jamen, der er ikke nogen, der kigger op råd, altså. Fucking til over det her game her. Hvad laver du, Grøn? Okay. Nej, men det laver du. Tag runden på det der. Har vi givet dem af, eller? And his name is John C. Din er stadig god, mand. Jeg skal ikke have... du... Hey, for mig. Ammu! Skyd nu ham bare, altså. Jeg henter bomben. Ui. Højst sandsynligt en lang boys. Ja, men hvorfor smuk dig ned? Få plantebombe, blå! Kæmpe. Blå! Men hvorfor er vi så fucking langsomt til at komme ind? Det er bare gælder om at skyde dem, gutter. Kom nu! Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Det er bare gælder om at skyde dem, gutter. Kom nu! Få nu bare plantet. Få nu plå! Kom nu ind og få plantet! Ja! Hvor man sidder på den. Fuck, hvor det. Hvorfor shifter I? Han stikker den. Ej, okay. Hvorfor bruger du ikke din nade? Fuck, det er noget af det mørkeste spil, jeg har set fra din side af grøn, og jeg er gul og blå, altså. Vi skal ikke pusse nogen som helst. Vi skal have 3B her. Ja, jeg rykker bare. Fuck! Jamen, blå, det er B! I know. Hvad laver du, Mads? Kom nu ind med dig, mand! I stedet for at stå over i rød! Hele tiden og så pæk, mand! Kom nu! Grøn, jeg snakker til dig. Svar mig dog. Helvede, Grøn! Log in. Ja, jeg er log in. Mange gange skulle lige sige, at vi skal log in hele tiden. Grøn! Lad være med at købe AB, tak. Hello. Lad være med at købe AB, tak. Grøn, det er A! Jamen, Grøn... Godt kill på Epstein, hvem der fik ham der. Det gør meget, når I skyder ham. Er det ikke fucking lige meget, hvem der får ham hele tiden? Nej, det er bare godt at få ham. Bror, man, tænker du bare på Epstein hele tiden, eller hvad? Jeg lover dig for, jeg gør. Ja, så, bror, man, hvor gammel er du? 12? Jeg er 17. Ja, så opfører der en på 17, bror, man. Det kommer B her. Okay. Hold nu kæft, Mads! Jeg kan godt tænke mig en AV her. Grøn. Nå. GG. Grøn, kan du ikke gå over og hjælpe A i stedet for? Stå herovre. Hvorfor har vi også... Hvorfor har vi 2 AV'er med herovre? Grøn, du lort! Backside! Grøn, du er nødt til at tage dig fucking sammen nu, mand. Grøn, du skal tage dig fucking sammen nu, skal jeg. Jeg er ved at være træt af de pisser, du har ikke brugt dit utility eller noget som helst. Bro, så fortæl mig, hvor... Altså, Nej, men så bruger man så kaste en nade, kaste en små, kaste en motor, kaste en flask mod dem, altså, i stedet for. I kan bruge dem noget, mand. En AB only, tak. Man kan ikke sælge den, han er lige samlet den op.
Ja, men det siger heller ikke noget, men hvorfor samle en AV op frem for en AK? Åh, den blev plinget. Hvad skal jeg gøre? Bror man, jeg har AV i Den forvejen. bliver plinget. Jeg har AV i forvejen, det er fucking Så bums, snak med mand. ham, der pingede. Så tæller fucking sammen, men at få nogle kills med den, eller minimum 2 kills med den, mand. Wait a minute. Han er Bror man, ude. jeg... Lå- Kom nu! Jeg er ude, jeg er fucking ude. Hvad laver du? Kom nu, Ron, altså! Du snakker ikke, bror, i din utility hele kampen. Kom nu! Tak! Bums, mand! Okay, men du er ikke utility, din fucking bums igen, mand! Kom nu! Jo, donut nu. Jeg er fucking ude på den fucking bums, Grøn er, mand! Fucking idiot, du er, mand! Fucking spasser. Bro, nu køb noget utility, Grøn. Hallo. Køb noget utility. Hallo. Grøn. Jeg er ude. Jeg er fucking ude. Psych. Grøn, det er værd at fucking købe den der. Så hjælp! Hjælp! Hallo! Kom Nu er din nu! kæft, helvede, altså, jeg skyder. Jeg sværger, det her game her. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Bare tag det sammen. Køb noget utility, Grøn, i stedet for. Info, Grøn. Info! Så sig noget i stedet for at kigge rampe! Hvad skal jeg sige? Altså, jeg har en smuk corner. Nej, men... Så sig det i stedet for, mand! Der er en dobbelt over rampe! Bro, jeg giver info, hvis der er info. Ja, men så sig det i stedet for, Ja, utility. Hvor man køb den selv, Hvad vil I altså! have? Hvad vil I Køb have? den Nej, jeg får selv! det ikke. Køb den selv, altså! Nej. Kom nu, Eb! Grøn! Hvad laver du, Grøn, mand? Kæft. Så du hører på den, ikke? Nej! Jeg er ikke kæft! Kom nu! Træk dig for helvede! Kom her, Træk Grøn. dig! Kom Han er rød. Se til nu. Muligvis. Donut endnu. Nej, han kommer donut. Det kan passe. Jeg er inde her. Og Bram. Kom nu ud, Grøn, altså! Kom nu! Kom nu, din fede svin, mand! Pas på her, Knud, han kommer til at blive. Kom nu! Kom nu ud, Grøn! Hallo! En bag, Knud. Kom nu ud! Jeg er ude. Ikke rain. Jeg er out. Kom nu! Jeg er ude. Grøn, du kan ikke stå der, bror. Fuck, du baiter, Grøn! Fuck, du baiter! Ja! Hvad skal Dig! vi købe op her? Fuck, du baiter, mand! Fucking spasser, mand! Gammel er du 12, eller hvad? Bro, du har siddet og råbt og skrevet. Hold nu din kæft, og så kom i gang med dig, man. Hvorfor fuck baiter du der? Hey, bombe! Bombe, B! Jeg er på vej. Køb nu op af utility grøn, i stedet for. De kører nok... Hvis jeg Er hører du dem, så skål, skyder Grøn? man. Løber de ikke ud midt? Bram. Men er der ikke nogen, der holder ramme gul? Kom nu! Okay. Vent da. Grøn, kom nu! Ja, Fuck, du tak. ligger grøn. Du redeemer efter dit shitplay. Grøn, du skal Løb nu, grøn. Kom nu, Grøn! Ja, bomben. Donut. Ja, så kom over og hjælp i stedet for, at du er fucking langsom, mand! Og læg endnu en smoke. Læg en dyb. Grøn, roter, mand! I stedet for at stå midt, mand! Kom nu! Grøn, smid en AB. Grøn, kan du smide AK'en til mig her? Smid AB, Grøn. Ikke 2 sekunder, det er nu! Smid AB. Jeg har smidt en, jeg har smidt en. Fucking for langsom, mand. Hvor råd dig? B.
I sagde, jeg ikke skulle gøre, men hvad gør vi så? Vi kommer ind til dig, og så dør vi alle sammen. Vi skal fucking rotere mod BA der. Nej, men bror, man, vi skal... Bror, man, må jeg sige... Nej, må jeg sige noget? Må jeg sige noget? Hold nu op, man. Vi skal gøre noget, ellers så taber vi den her runde, og så taber vi gamet.